er lige ankommet til Mumbai med vores nattog på vej hen til vores couchsurfvært, som har været så elskværdig og lader os sove i hans lejlighed i et par nætter. Så det er rigtig pænt af ham. Hvad synes du, Amalie? Der er en fugl, der er skidt på Amalie. Har du noget sjovt at sige, Amalie? Har du noget klogt at sige? Vi sejler lige til Elefantø. Hvad er det, man kan på Elefantøen? Man kan komme ud og se caves. Og hvad har vi set? Vi har ikke set caves. Hvorfor har vi ikke det? Fordi vi er fra udlandet, så skal vi betale 20 gange så meget som inderne. Hvad synes du om det? Det gider jeg ikke. I det mindste er det en dejlig sejltur. Vores vært i morges, fordi han er rejst ud. Så nu er vi flyttet på guesthouse. Det var første oplevelse med couchsurf for os begge to. Det var en kæmpe succes. Hvad synes du, Amalie? Ja. Og det kan vi kun takke vores vært Amjad for. Udover at han gav os et sted at bo, så fortalte han os også en masse insider information og gode tips omkring byen. Hvad man skal se, hvordan man skal opføre sig. Så kæmpe stor tak til Amjad. Hvad synes du, Amalie? Nu er Amalie blevet skidt på igen. I dag starter vores Bollywood-karriere. Har du lyst til at sige noget mere? Vores Bollywood-karriere er ikke startet så glamourøst ud. Først så kørte vi i 2 timer for at komme ud til den her location. Og så blev vi med det samme vist ind i sådan et lille rum venteværelse. Her har vi efterhånden siddet i 3 timer. Men forhåbentlig så skal vi snart ind og have kostymer på. 2 hours later. Action! Godmorgen min kære ven. Se nu lyser du klar. Vi var færdige til midnat i går, så vi var afsted i cirka 8 timer. Faktisk kun brugt som statister i en time, hvor vi skulle gå frem og tilbage og stå og ligne nogen, der snakkede sammen. Gjorde det sgu så godt, at de ville bruge os igen i dag. Jeg ville ikke sagt nej til med en timeløn på lidt over 4 kroner og et gratis måltid mad. And when you come back, be here only. Don't come little forward to take the ring. From there only, yeah, like that. Roll camera. Action. Cut. Hold nu fast, det er kedeligt at være Bollywood-stjerne. Hvad skulle vi have med? Vi skulle lade som om, at vi fik antikviteter. Der er mange ting, der skal gå op i sådan en produktion, så man står bare og venter i rigtig lang tid på, at alle er klar. Som filminteresseret, så har faktisk været en oplevelse at se, hvordan de arbejder i Bollywood på en rigtig stor produktion. Hvad synes du, Amalie? Det var bare så varmt. Please be fair. Yeah, this is the one.
Der er jeg. Og der er skallepanden. Se der. Der. Lige der. Der er jeg sgu igen. Skallepanden igen. Der. Jeg har sgu fået hesthale på i dag. Jeg har været klodset og ødelægge et af mine objektiver. Uheldigvis så er det objektiv, jeg bruger mest. Heldigvis er det også det billigste objektiv. Så dagens mission er at finde et sted, hvor jeg enten kan få repareret mit ødelagte objektiv, eller få købt et nyt. Min taktik er at søge efter Sony-butikker på Google Maps. Det har været en rigtig dårlig taktik. Google Maps er overhovedet ikke opdateret herinde. Jeg mødte en venlig mand, som vidste, hvor der var en gade fyldt med forskellige kamerabutikker. Så der er jeg ved at prøve at finde hen. Det er nu 3 dage senere, og mit objektiv det er blevet repareret. Efter lidt søgen fandt jeg en lille butik med en mand, som sidder og reparerer kameraer, objektiver og den slags. Yes, friend, how are you? So, any success? Yes, I think maybe 100%. 100%? Yes, maybe. Så i dag det er en god dag. På det seneste har jeg brugt kameraet på min smartphone ret meget, fordi det her objektiv det gik i stykker, og det er det eneste med bred vinkel jeg har. Kameraet på min telefon er sådan set udmærket. Hello. Det kan bare ikke lige så mange forskellige ting. Og så er der selvfølgelig også en stor forskel i kvalitet. Rigtig kamera, smartphone kamera, rigtig kamera, smartphone kamera, rigtig kamera, smartphone kamera, rigtig kamera, smartphone kamera. Jeg skal prøve at spise det, der hedder pan, som er en blanding af alt muligt gode sager fra Indien. Så skål! Det er ikke farligt at synge, er det? Ja, det går ikke. Skal jeg spytte det herud? Kunne du tænke dig at prøve at smage? Det smager godt. Rigtig godt. Så her. Jamen, jeg har rigtig været af snask i kæft. Hvad? Meget specielt smag. Det er et hav af forskellige smage. Der er alt muligt sødt stas i. Har jeg noget i stæk af? Udenfor står natten på spring. Vi skal sove. Jeg har læst en rigtig god bog, der hedder Shantaram. Og i dag der har vi en guided tour af en af karaktererne fra den her bog. Baba also, he was a junkie that time. And the books make a lot of people famous now. So Lin Baba is also nice drugs asking to the tourists, hello, yes, you want it? They go to the shit. Emotion on ocean. Put kids to life. Det var en vellykket tur. Hvad synes du, Amalie? Ja. Vi var rundt og se mange forskellige locations fra Shantaram. Vores guide, han var en karakter. Han var rigtig glad og snaksal, på trods af, at han egentlig har haft et meget hårdt liv. Han fortalte lidt om sin egen historie. Ham og hans bror flyttede til Mumbai fra landsbyen som meget unge knægte. Til at starte med, der levede de på gaden. Så begyndte de så at være guides for turister og køre lidt taxa. Så i 2003, da den her bog Shantaram udkom, så eksploderede hans guideforretning. Det var blandt andet hen i den slum, som hovedpersonen fra Shantaram han boede i, hvor han startede en lille medicinsk klinik. Og så var det rigtig spændende at høre, hvad det var fra bogen, der var fiktion, og hvad der var sandt. Det Shantaram er en bog, der ligger op til at være skrevet som en biografi. Vi kom til at købe nogle bolcher, som vi ikke kan lide. Vi har faktisk valgt at besøge endnu en slum i dag. Money.
Hey man, what is your name? Hi. Hi. चश्मा फोटो अभी बाद में भूल किया फिर ये जा खड़ा करने Amalie er rejst mod Danmark. Hej hej. Så nu er jeg flyttet på enmandsværelse. Meget lille værelse. Kan I se? Jeg kan godt lide at lave lister over ting, som jeg skal have gjort, og så krydse dem af, når jeg har fået gjort det. Det er så dejligt tilfredsstillende at færdiggøre den liste, jeg har her over ting, som jeg skal have set og oplevet i Mumbai. Der mangler ikke så meget, for vi har allerede været ude ved... Så jeg mangler bare Kadi Bandar, som er en butik, der sælger traditionel indisk. Og se en Bollywood-film, fordi det skal man, når man er i Bollywood. Bombay High Court, som er en retssal, der vist skulle være åben for alle, så man kan komme ind og overvære en sag. Jeg går ud foran Bombay High Court. Prøv lige at se, hvordan vagterne har lagt deres våben. Lige hovedhøjde for fodgængerne. Vanvittigt ubehageligt. Malabar Hill-udsigten, så har jeg hørt, skulle være god ud over Chowpatty Beach og Marine Drive. 2 mennesker på en strand. 2 hjerter i brand. Sol, blæst, sand og vand. En kvinde og en mand. Lunchboxmændene kommer med tog ind til centrum for at levere hjemmelavede, friske madpakker til de arbejdende rundt på de forskellige kontorer. Og har Jarli Dagar, som angiveligt er en flot moské på en ø, hvor der er en slags bro ud til. Mod solnedgang, min baby, Street food. jeg er så glad for mad. Mad forfrisker som et bad. Smag det bløde brød, nyd det røde kød. Her er ingen sulter. Verden er så stor, sulten i min mave grå. Hvor vi følges ad, lyder dette kvad, og jeg er så glad for mad. Vildsvin til Obelix. Ja, jeg er så glad for mad. Men når tørsten står, skal den slukkes først. Mad og drikke følges ad. Og jeg er så glad for mad. Stationen tidlig en morgen står alle togene så pent på rad. Mann på lokomotivet sveiper.
er lidt kaos i Mumbai og nok også resten af Indien i dag. Helt ud af den blå luft har den indiske regering valgt at ugyldiggøre alle 500 og 1000 rupee-sedlerne. Det har de gjort for at bekæmpe det sorte marked, og der er nogle terrorister, som har forfalsket en masse rupee-sedler. Det betyder selvfølgelig ikke, at alle, der har 500 og 1000 rupee-sedler, de nu har mistet de penge. Man kan nemlig gå til banken og forveksle sine 500 og 1000 rupee-sedler. Når man gør det, så skal man selvfølgelig bare lige have et bevis for, at det ikke er sorte penge. Det er jo en smart idé til at få stoppet det her sorte marked og de falske pengesedler. Men hold da fast, hvor er det også bare besværligt. Så nu er jeg ude for at prøve at finde en bank, der ligesom kan veksle mine penge for mig. De har også gjort, så man kun kan hæve 2.000 rupees ad gangen. 2.000 rupees svarer til 200 kroner, og med 30 kroners gebyr, hver gang jeg skal hæve 200 kroner, så kan I vel nok regne ud, at jeg kommer til at bruge rigtig mange penge på gebyr. Og alle vil selvfølgelig bare have vekslet deres penge med det samme, så der er kø ude foran alle banker. Visa copy is also there, no? Yeah, visa is. Okay. That's passport. You fill your name, your passport number, denomination as 1, value as 500, your signature here, and your signature here. Måske er der så nogen, der tænker noget i retningen af, jamen Asger, du har da vist et andet kort, hvorfor bruger du ikke bare det til at betale? Men så kan jeg fortælle jer, at det ikke sådan, det hænger sammen i Indien. Her er det kun kolde kontanter, der tæller. For eksempel er det meget sjældent, at I tager imod kort på et guesthouse eller et hostel. Der er selvfølgelig steder som McDonald's, hvor man kan bruge kort, hvor man så er nødt til at spise på grund af den her kontantkrise.